Yes, vi har en bil. Jeg gider ikke stå. Lad os komme videre. Der holder nogen tæt på mig nu her. Irriterende at snakke, når der holder nogen 2 meter fra mig. Nej, jeg siger, jeg gider ikke at lave sådan nogle videoer, hvor jeg går rundt 2-3 timer i en eller anden storby og ikke siger et eneste ord. Det kan man selvfølgelig godt gå rundt 5-10 minutter og ikke at sige noget. Hvis der er mange mennesker omkring en, så er det også lidt svært at gå og snakke vildt højt, jo. Folk, de vil automatisk dreje hovedet, hvis man går rundt sådan her og snakker helt vildt. Derfor, hvis man er et sted, hvor der er mange mennesker, hvor man godt vil være lidt diskret, så kan man bare gå. Det kamera her er fint nok, fordi det fylder rigtig lidt i hånden her. Sådan på afstand, du lægger ikke sådan mærke til, at jeg har et sådan et kamera i hånden. Sådan på 10-20-30 meters afstand. Så det er sådan set godt nok kameraet det her. Men lyden er ikke så god, men det er det ikke, når man ikke har nogen ekstern mikrofon på. Lyden er aldrig god, hvis man ikke har sådan en ekstern mikrofon. Det er ikke alle, der kender det her lille DJI Pocket kamera. Det er ikke alle, der er klar over, at man kan få sådan små kameraer her. Du er vant til at se sådan en stor mobiltelefon i hånden, eller et sådan et kompakt kamera, eller et GoPro. Altså de fleste mennesker kan jo genkende sådan et GoPro kamera på lang afstand, ja. Sådan en lille sort en med en lens på, kan de nok regne ud, at det er et kamera. Men hvad det er, jeg går med i hånden her, det sådan, lægger man ikke sådan lige mærke til. Så er der en tankstation og pizzeria, men jeg er på diæt. Jeg har ikke spist noget i dag. Og jeg fik 0,9 kilo fik 0,9 kilo ravioli i går, så jeg kan faktisk godt gå hele dagen her. Jeg kunne sagtens sidde der og spise frokostpizza. Så det må vi lige gøre en anden dag. Yes, åbner klokken 11. 11 til kvart i 10. De har sikkert også frokosttilbud. 69, 62. Oh. Yes, der er frokosttilbud. 11 til 15, 69. 62. Yes, har med kød 62, den der F9, tomatost, kødsovs, sovs og løg. 62, også den der pepperoni, kebab, dressing, lyder også god. Så, men jeg er på diæt nu. Så man kunne sidde og drikke en sodavand, men nu er jeg lige på vej, nu må jeg gøre en anden dag. Jeg så kunne bare købe en sodavand og en lille pomfrits.
pomfritter mellem hernede. 35-42. Du kan bare købe en pomfrit og en sodavand. Det er altså flere år siden, jeg har cyklet her. Og ved du hvad, det skal vi altså ikke, fordi jeg er ude at gå. Jeg er ude for at gå. Så hør, der er noget galt med kranken på min cykel. Kuglelejet af min krank. Der er noget, der skal laves. Så hvis jeg skal cykle langt, så skal jeg have min grønne. Så man kan også gå op der, men der ligger en folkeskole, så det gider jeg ikke. Yes, men vi er ude for at gå. Nej, jo mere jeg går jo, og jo mere overskud får jeg nok, jo. Så et eller andet dag, så tager jeg en stor runde den dag. Hele den vej rundt til Vium. Men jeg kan også cykle op til Lille og få to sodavand med hjem. De havde ikke mere cola light i går, men det kan være, de har fået det af. Ellers så har de det der grape light. Jeg kunne slæbe tre af dem med hjem jo. Så har jeg til resten af ugen og weekenden og næste uge. Jeg skal komme lidt fremad så.
hoppe af og gå igen om 10 minutter. Hver gang jeg går ud og filmer sådan her, hver gang det kan blive den sidste gang, ja. Jeg kan også gå op her og komme hjem den vej. De er ved at sprede gødning ud der. Det er så nok afføring. Den der traktor her. Ved at sprede møg ud. Jeg tror det er en gyllespreder eller manure. Det kan være også kloakslam med menneskeafføring. Det kan også være grise. Jeg tror, det ligner kloakslam, det der. Nej, det er sådan noget fra rensningsanlæg. Slam med menneskeafføring er muligt ulækkert i. Puha, det stinker også, for at få den lede. Nej, det er ikke komøding med strå og kokager. Den er sådan mere jordagtig. Der kommer også damp op for dit bunker. De står og damper. Jeg skal over her. Man kan altså ikke bare måske kigge sig for her. Det er jo kun én gang, der går galt, så bliver man jo kørt ned. Og så er man skadet for resten af ens liv måske. Brækker hoften eller et eller andet. Så skal jeg range rundt i rollator resten af livet. Så skal jo helst ikke være sådan en tyk mand. På 130 kilo med sådan en rollator. Og hvis mit liv ender sådan, så skal jeg jo så gerne veje under 85. Så skal min vægt ned under 85. Så må jeg leve af brød og vand nogle år. Brød og cola.
Yes. Kom væk fra alt det der, de hører mig. Der er noget galt med kranken på min cykel, eller kugleje, det skal også laves. Men når jeg skal bruge 1000 på det, jeg kan få en ny cykel for 1500 kroner på til Hansen eller Harald Nyborg. Så kan jeg bruge den her som en anden reservecykel, som en indkøbscykel. Bare sådan et 1600, og så nogle dæk med Kevlar-indlæg på. Man kan få for 100 eller andet kroner der. Man kan få sådan nogle dæk, der er forstærket med Kevlar. Det er der også på den her.